Velkommen til Vlog Girls Danmark. Det her, det er jo et program for pigerne, og jeg vil gerne fortælle lidt om mig selv og hvad der skal ske her i dag. Jeg hedder Emma Christensen, og det her, det er ren hygge, som du kan se. Det er også temaet i dag. Få dig noget hygge i kroppen. Som sagt, så er lys jo altid hyggelige. Du kan jo altid tænde en snit. Det her, det var ikke meningen, men du kan jo altid prøve forfra. Øv dig. Du kan eventuelt også bare tage en tændstik, stik den ind under lyset, så holder den op. Lys er altid hyggeligt, husk det. Du kan også altid sætte dig ned i stuen, tage en kop varm kakao. Det kan godt være, at din mor ikke synes, det er så godt, men det er jo altid hyggeligt. Tag dig en kop varm te. Det vil du altid få lov til. Honning, kamillete, det er jo bare sagen. Du kan også altid sætte dig til at tegne. Det er jo en rigtig god hyggeting. Køb postkartusser, de er rigtig gode. Vælg dig 2 farver og lav et abstrakt maleri. Spørg din mor, om I ikke kan køre ned i en forretning og hente nogle lærreder. Så kan du male dig ud i din egen lille verden. Smid dig i fedtbøjen. Det er jo altid hyggeligt. Tag dig en film. Se Doxys. Den er jo god. Du skal være over 11. Det her er jo også lidt større pigeprogram, som sagt. Men du kan altid også være med, når du er 8 og op. Puder, puder, puder. Smid dig i puder. Pudeland. Drøm dig ind i puder. Se på puderne. Tro på puderne. Det får dig til at hygge mere. Jeg vil lige fortælle dig noget. Fakta. Hvis du gerne vil tage dig en lille lur, og du ikke kan komme til det, så kan du tage et bad først. Det får din krop til at afslappe. Tag dig et dejligt, varmt, langt bad. Du behøver ikke vaske dig med sæbe i håret. Bare tag dig et dejligt, varmt bad. Gå ud, tør håret og læg dig ned og se dig en film. Du vil falde i søvn på 0,dut.